Jeg plejer at sige, at når jeg er i Nepal, så er det ikke for madens skyld. Men det passer ikke mere. Nu spiser jeg kun lokale retter. Det kan være lidt svært at få fat i, men tag ud i lokalområdet og lad være med at røre deres pizza og deres elendige ting. I denne her tur, jeg har været afsted nu i 3,5 uger og skal hjem i morgen, der har jeg kun 2 gange spist almindelig restaurantmad, endda nepalsk style, og jeg er så skuffet. Nu vil jeg lige vise et par eksempler på helt lokale retter. Så kom med mig og se, hvordan vi spiser noget virkelig lækker mad. Først vil jeg lige vise jer en virkelig lækker bisken, især til morgenmad. Det hedder kua, og det er lavet af bøffelmælk, der er kogt næsten helt ind. Jeg fandt det nede i lavlandet, som jeg besøgte for et par dage siden, så det er kun dernede, de laver det. Men nu vil jeg prøve at vise jer. Det er kua, som det ser ud. Den her portion, den varer for lang tid. Det er meget koncentreret mad. Man skal ikke spise ret meget mere end en spiseskefuld om dagen. Så bliver den lige varmet lidt op. Så bliver den mere føjelig. Den lidt i retning af buden. Sød og meget, meget lækker. Virkelig en fantastisk smag. På et stykke brød om morgenen, gerne ristes. Så jeg tror, sådan et stykke brød med kua, så skal jeg ikke have mere før frokost. Nu skal jeg have min livret, som vi kun kan få i Bacardi. Men Janaki påstår, at hun kan lave det mindst lige så godt. Og Namgil har skaffet en ægte, virkelig god sushi. Så nu skal jeg have rikikur med sushi, kartoffelpandekage, Almost. Delicious smell. Først har jeg vasket mine hænder, for det her det skal spises med fingrene. Vi skal lige have lidt smør på. Det skal lige fordeles godt i den varme pandekage. Lige hold pandekagerne varme. Og nu er fingrene dejligt smurt ind. Så er den fordelt. Og så kommer sushien. Det er lavet af jakoksemælk
som vi laver på en meget speciel måde. Det er slimet. Det er hverken ost eller fløde eller noget andet. Det er simpelthen jakoksemælkeslim, som har fået lov at gære i lang tid. Og lige præcis den her, den er ekstra fin. Har en meget fin, lidt rødden smag. Så tager man ellers lige fat her. Jeg tror, Janaki skal hedde Janaki Sherpa, fordi det her er Sherpa-mad, lavet i Kathmandu. Nu har jeg spist 2, og jeg har fået en lille halv, crispy. Og jeg må sige, det her det er min afskedsfrokost. Jeg rejser hjem i morgen tidlig, så det er Janakis farvel til mig, at jeg skal have noget rigtig Sherpa-mad før afgangen. Så nu vil jeg nyde den sidste bid. Og denne her gang, der har jeg fået lidt sur fløde med hvidløg. Det er også godt. Og så skal vi have lidt til dessert. Men faktisk, så kan man efter Gua og Rikikur, så kan man ikke spise mere. Men nu gør vi det alligevel. Det her det er mokai. Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver mokai. It takes a long time to be popped up, and actually you can add a little bit salt. Nu slutter vi vores dejlige middag med en lille snack. Mokai. Det er ikke popcorn. Popcorn bliver lavet af friske majs. Mokai bliver lavet af fuldstændig tørret majs. Men sådan en portion her er sådan set en fuld måltid. Så jeg vil ikke anbefale, at man starter med Gua, og så Rikikur, og så det her på en gang. Det er simpelthen for meget. Start dagen med Gua til morgenmad, Rikikur til en lidt sen frokost, middag, og så det her til aftensnack sammen med en kop kaffe eller te. Den her, det er Nescafé med mælk og sukker. Nej, det er også mad i Nepal. Det er meget energigivende. Når man er træt, så det her det giver det hele. Væske, varme, sukker, energi, og så det her knæs på. Det er virkelig sprødt og lækkert, bare af ingenting. Så velkommen til det nepalesiske køkken. Det er så lækkert, hvis du undgår at gå på almindelige restauranter, og hvis du undgår at bestille de europæiske retter. Drop det. Gå helt ud i lokalområdet. Det er så fint. Velbekomme.